Forholdet mellem USA og Rusland er blevet mere anspændt som følge af Ruslands annektering af Krimhalvøen. Amerikanerne har nu indført sanktioner og rejseforbud for personer, der vurderes til at være de centrale i processen, og truer med nye sanktioner. Men efter onsdagens møde i NATO udtaler Barack Obama, at krisen ikke skal løses med militære midler, men derimod ved hjælp af diplomati. Amerikanerne lægger en hård linje og ønsker hårde økonomiske sanktioner med Europa, hvilket de gør, fordi de har en mindre samhandel med Rusland end EU har, hvor mange lande er afhængige af gas og andre naturressourcer. Forholdet mellem USA, NATO og Rusland er inden for de konventionelle våben forholdsvis skævt, hvor USA og NATO er Rusland meget overlegne. Men russerne har såvel som amerikanerne fortsat betydelige atomare arsenaler, der stammer fra våbenkapløbet under den kolde krig. Nu nævner du den kolde krig. Tror du, der er nogen sandsynlighed for, at vi er på vej ind i en ny? Jeg tror alligevel ikke helt, vi er på vej hen, men som Samuel Ratlin sagde forleden, tolkede han Putins tale efter folkeafstemningen på Krim således, at for Putin var den kolde krig aldrig rigtig sluttet. Det er muligt, at Putin har det sådan, men jeg mener ikke, at vi er på vej tilbage til en situation lignende den kolde krig. Alene af den årsag, at det russiske militær simpelthen ikke har styrken til at indgå en kold krig på lige vilkår med supermagten USA. Tak skal du have, Anna. Nu skal vi videre til Bruxelles, hvor vores reporter Alexander Friis befinder sig uden for kunstmuseet Beaux-Arts. Det gør jeg. Jeg har netop overværet Obama berette om, hvordan vi her i Europa og resten af NATO vil så kunne prøve. Efter flere århundreder med krige og revolutioner, hvor idealet om, at vi alle kan leve, som vi vil, og at alle er lige nu er under pres. Og Europa vil sammen efter 2. verdenskrig en ny arkitektur for fred baseret på demokrati og individets rettigheder. Denne fred er på spil i Ukraine i dag, hvor Ruslands fremfærd truer freden, demokratiet og individet. Samtidig gør Obama det også klart, at hvis det russiske lederskab fortsætter en fremfærd, vil der blive flere sanktioner rettet mod Rusland. Vi siger også tak til dig, Alexander Friis. Det var alt, hvad vi havde for i dag i TV-avisen. God aften.